Hallo YouTube, det er Thomas Stanley her. Den her video blev optaget lige efter den sidste, der blev uploadet, tror jeg. Jeg er ikke sikker på, om det er rigtigt. What the fuck? Nå. Det her det er inde i en band, som der hedder Mirage. Ja, vi ved ikke, om vi kan udtale det, men fuck det. Det er Only Sniper og Quickscope No Scope. Ben han fuck, man, jeg glemte sgu da at sige til dig, at du skulle invitere Ben til samtalen. Nej, det glemte du ikke. Jeg har bare ikke gjort det. Nå, fuck dig. Altså, jeg glemte at gøre det, men altså ikke ondt med en Ben. Ikke ondt med en Ben, hvis du siger denne video, som du højst sandsynligt gør, fordi at du også optager, gør du ikke? Nej. Nej, det tager så sgu lang tid. Upload. Ikke ondt med en Ben, hvis du ser denne video, på grund af, at du ikke har subscribet på min kanal. Men hey, der er tube, et noget, tube, og så 1, 2, 3, et eller andet. Den her video, det er fordi, at du gerne vil se noget Black Ops 2, så ja, det får du lov til. I de nye baner. Ja, de nye... Nej, han sagde ikke noget om de nye baner. Han vil bare gerne se Black Ops 2. Hvor fanden er der på grund af, hver gang jeg gør noget ikke specielt, ja, men han får lov til at se det i de nye baner. Jamen han spurgte ikke om det. Og så gør jeg ikke. Han får lov til det? Jamen, han spurgte ikke om det, nej. Nej, nu får han lov til det. Og nu var jeg lige ved at skubbe dig, men så gik du væk. Nej, jeg skød dig. Jeg skød dig først. Hey, du kan sgu da ikke bruge den der sniper til at quickscope og no-scope. Jo, jeg kan. Jeg skal lige prøve noget. Hey, lad mig lige være med at dræbe mig, på grund af du ikke ved, hvor jeg er. Jeg laver lige hurtigt en glitch. Men jeg kan... Pis, der var en glitch der. Hvor er med på det der? Jeg vil have en økse. Økse? Det kan man ikke. Jeg kaster den i hovedet, der er så død. Jeg elsker det der. Og ja, vi ved godt, vi er seje. Nej, vi ved godt, vi er noobs. Vi ved godt, du er noob. Ja, jo, fik dig. Ja, det kan man ikke. Jo, man kan. Ellers havde jeg nok ikke gjort det. Gør det ikke rimelig mening? Det gav faktisk... vi er ude i nørken. Det vidste jeg faktisk godt. Nå, det gjorde jeg. Det kan du da høre. Nej. Det kan jeg ikke, for jeg er døv. Jeg er døv i morgen, men ikke i dag. Nej, fuck, det var forkert. Det giver ikke så meget mening. Jeg er døv i dag, men ikke i morgen. Det giver heller ikke særlig meget mening. Jeg kan bare sige. Fuck dig! Du skulle ikke have skudt! Ej, fuck, men jeg har mange økser. Jeg vil have en økse tilbage. Det var da utroligt. Gæt hvad jeg har. UAV inbound. Ved du hvad jeg har? Jeg har bare en sniper, ligesom det. Fuck dig! Quickscope. Den havde det samme sigte som dig. Det tæller. Nej, det gjorde det ikke. Der røg din UAV. Ej, fuck dig. Nej, den fløj væk. Jamen stadig fuck dig. Hvorfor? Jeg har ikke lyst. For jeg har smashet dine ting. Ja, det må du ikke. Jeg har ikke lyst til at have, at du skal komme og ødelægge alle mine ting. Jeg har også fået ved at få ting af dig, fordi at du er sådan en lille dreng, som er ældre end mig. En lille dreng som er ældre end dig, wow. Ja. Det vil sige, du har lige indrømmet, at du faktisk er mindre. Ja, jeg er mindre end dig, ja. Måske, jeg ved ikke om måske er jeg højere end dig, jeg ved det faktisk ikke. Bliver du tit kaldt dværg? Nej. 2 sekunder FK. Okay, så finder jeg det imens. Men jeg kan ikke finde dig. Oh my god, du er ikke AFK. Fuck dig. Fik dig. Oh yeah. Jeg troede, du var AFK.
I wanna find you med lag. Jeg vil finde dig, mens jeg lægger. Sorry, fordi jeg lægger så meget lige nu. Hvad sker der for dig, Nico? Ups. Strengen er guld. Na. Fuck dig! Nico. Jeg troede, du sagde, du var FK. Jeg kommer tilbage om lidt. Fuck dig, Nico. Hvor lang tid har vi lige optaget? Jeg vinder. Så lige vil det her på sin jammer på. 3-4. Hvad fanden? Så tilbage. Hvad var det lige, der spillede, var? Hvad? Dine mand spillede. Det gjorde den da ikke. Jo, den gjorde. Altså, jeg har lige været FK. Du er irriterende. Sker der for, at du spiller, når du siger, du er FK? Det giver ikke rigtig nogen mening. Nej, men jeg var FK i muted. Men fuck dig. Jeg var FK, men jeg muted. Jeg var ikke FK, men jeg muted. Ja, det giver også rigtig lidt mening, at du siger, når du er FK. Det giver meget mening, når du siger, du er FK. Jeg forstår ikke, du sagde... hvordan kan det være, at du blev bandet for at være god til sniper i det? Hvordan kan det være, at du siger, at du også er meget god til sniper i det her spil? Det forstår jeg ikke. Ej. Jamen, det her, det er bare umuligt at snipe i. Det synes du, ja. Jeg synes, det er noget af det nemmeste. Hvis man er vant til at spille Modern Warfare 3 og Modern Warfare 2, så er det her umuligt at snipe i. Ja, det er rigtigt, men jeg er så ikke vant til det så meget. Jo, jeg er vant til, at nogle gange, så spiller jeg lige, hvis jeg har lyst. Fuck dig! Ej, dit svin. Shit, du. Fuck you! Hvad sker der for den? Hvad sker der for, du har skubbet? Eller jeg har skubbet. Jeg kan ikke lide, at jeg... Fuck nu af med det der! Det er jo en sniper med det scope. Det er jo bare quick scope. Fuck, hvor er du irriterende. Det var en sniper, hvis skyene eksploderer. Det siger BOOM! Bare en sniper med skud. Det er bare en sniper, hvor skyene siger BOOM! Nej! Så smadrer jeg den der ting. Lol, er det det, den gør? Hvis jeg kaster ting efter dig, så eksploderer de nemme ting bare den. Nej, det kan man ikke. Du har ikke set mig. Jeg skød dig. Jeg skulle da godt se dig. Jeg skød dig. Det kan man ikke, det der. Altså, det siger du hele tiden. Nej, men det er fordi, at det der, det kan man ikke. Det kan man sgu da godt, hvis jeg lige har gjort det. Det kan man heller ikke. Se det. Nej, jeg så det ikke. Jeg gad ikke, når det er dig. Det er fordi, jeg er bedre end dig. Nej. Nej, jeg er slet ikke bedre end dig. Prøv at se, hvor jeg scorer. Det er fordi, du fucking bruger den der Tomahawk. Tomahawk. Det er fordi, jeg er prof med Hot Tomahawk. Heller hvis ikke du havde... Ja. Jeg er mere prof. Det er bare fordi, at det der med... Du ved godt, det der med... Det er bare fordi, at jeg er noob i dag. Nej. Ja, det er fordi, jeg er noob i dag. Det var fordi, jeg altid er noob. Men jeg tør bare ikke sige det, fordi at det kan være, at jeg laver med dig. Det kan være, at jeg bliver mobbet, fordi jeg er noob. Og det vil vi jo ikke have sker. Jo. Du så kildcam, ikke? Nej. Fuck dig. Jeg så aldrig kildcams. Altså, det er bare en eller anden refleks, jeg har. Jeg trykker altid på F. Det gør jeg også, hvis det er, jeg spiller Counter-Strike. Hey, vent om.
Jeg følte bare efter dig. Jeg fulgte bare efter min egen fodspor. Jeg følger også efter min egen fodspor nu. Jeg har fundet ud af, at det faktisk... What the fuck? Du skal få mig ikke skyde med den der efter mig. Ja, det kan man ikke. Jeg kan godt lide, at du siger, at man ikke kan noget, som jeg hele tiden gør. Det er fordi, du er sådan... Det er fordi, det kan man godt. Nico. Nej, det er fordi, du har en fordel. Jeg har en fordel, at jeg har en sniper, som jeg elsker. Jeg har en fordel, Nej, fordi jeg har en... det sigte. Fuck, man, der ligger bare 3 af dig, der er død, hvor det er, du har brugt crossbow. Og så en af dig, hvor det er, du faktisk har brugt sniper. Jo. Ej, fuck dig. Hvad sker der for, når jeg kaster den i hovedet, så dør jeg med din sniper, når jeg skyder dig. Ja, jeg har UAV. Nu Sker der? kan se Jeg dig. er skold lige nu. Det er du. Ej, det har du altid været. Sorry. Nu tager jeg min quickscope class. Hej, mor. FK. Mor, lige nu sidder jeg og owner en bitch. Ej, ikke en bitch, men en ven, som der ikke er en ven, som er en ven. Ej. Du har bare ment det der med FK, fordi fuck, man, jeg bliver sur. Ha, fik dig. Ej, helt seriøst, tag lige det der mute noget fra det irriterende. Og jeg er hunter-killer. Kom så, hunter-killer. Hvor er han? Hunter-killer. Nej, så smadrer du den. Ej, der dør du ikke af den. Jeg ved ikke. Det er da fuldkommen håbløst. Fuck dig! Hallo Nico, tag din mikrofon på igen. Thomas? Hvad? Har du fundet noget med spejlet over i aften? Nej. Men det var vel ikke så. Mm. Skulle I bukke eller hvad? Det ved jeg ikke. Måske. Skal jeg tage? Hvad skal hvem? Jeg skulle være i tvivl om, hvor jeg skulle være i klub. Tag så det mute af. Fuck! Nico! Der er en trappe. Det er bare irriterende, at jeg sådan tager mute på, bare på grund af, at jeg kan nakke ham nogle gange. Og jeg vil godt nok sige, at jeg er lidt heldig på grund af, at Nico, han er sådan fin god med sniper. Men ikke bedre end mig. Nej. Det er fordi, jeg har fordele. Hurtigt skum. Er det Nico? Nej, det er det ikke. Det er din dam. Nico! Nu håber jeg helt seriøst, det kan have nakket mig. Hvad skulle han... Han skulle gøre rent. Hvem spiller... Gider han ikke svare på.
Simon han skal dø. Simon dø. Dø det. Nej, fuck dig. LOL, ingen knife. Fy, fy, fy. Så er jeg tilbage. Tak. Seriøst. Ja, hvad er der? Hvem var det så lige, du fandt på, der spillede? Jeg fandt da ikke på noget. Jeg har bare lige været ude og tørre min stol af. Min mor, hun havde lige haft nogle hunde til at hoppe i den, og hun skulle tage til møde. Må jeg spørge om noget? Ja. Hvor er du? Må jeg spørge om noget? Det gider jeg ikke sige. Det er sgu da ikke et spørgsmål. Det er en ting. Jeg kan ikke huske. Det er et svar. Flash, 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 flash. Jo. Fuck dig! Det så jeg godt, Hvad så du? da du skudt. Prøv at se, hvis jeg nakker dig der. Ups! Nej, hvor er du bare bumse numse. Nej. Det må man ikke sige. Der var en ting, jeg kom i tanke om. Jeg har ikke throwing knife på den her. Throwing knife, nej, men du skal bare have... Jeg forstår dig ikke nu. jeg ikke forstå. Mig ikke forstå. Nej! Du så mig fucking ikke. Du gjorde Jeg gjorde fucking. Ja, kommer du tilbage? Kom så, skynd dig. Kom så, lille mis. Kom så, lille mis. Jeg er på vej. Jeg kravler væk. Nej. Au! Æbje. Jeg så killcam, din hardscoper. Jeg så også dit killcam, din hardskov. Nej. Why? Hvorfor tror han lige pludselig, at jeg hardscoper? Bare fordi, det kan man ikke. Det kan man ikke, det der. Det kan du da også se det nu. Det er bare det, der hele tiden siger til mig. Det kan man ikke. Det er fordi de kills, du laver, det kan man ikke. Dem Og kan det man der ikke, med nej. de der knive der. Det er fordi, de er så syge. Oh my god, det er tart. Det kan man ikke bare. Nej, det kan man ikke, det der. Det kan du Jo, da det se. kan det jeg kan. i Sticks and Stones, men vi spiller ikke Sticks and Stones, vi spiller sniperkamp. Ja, så derfor lad være med at gøre det, fordi vi spiller sniperkamp. Derfor kan du ikke. Men du kan godt, hvis du spiller Sticks and Stones. Bare ikke lige sniperkamp. Oh my god. Fuck you. Du dræbte 2 på en gang. Godt Ja, jeg klaret. fik dobbelt kill. Double kill, og en af dem var dig selv. Hvor mange mennesker kan jeg lige sige det? Kun noobs. Kun noobs og Nico. Så det er jo, ja. Nej, kun noobs. Det vil sige, at du også skal sige det. Ej. Kun noobs og Nico. Nico nooben. Hvad fuck? Nej, hvor er det pinligt. Dobbelt kill. Du runder med en diva. Ja, lige præcis. Du snakker med en pige. Ej. Fuck dig! Jeg kan godt lide, at du skyder et helt random sted hen. Jeg skudte bare igennem en mur. Ind i baren. Jeg reloader. Så du må ikke skyde mig. Dum! No fucking knife. No knifing er knife. Det er bare sådan, jeg siger til din ven Simon, som er dig, ingen knife. Ham der Simon, han dræbte mig et par gange, derfor blev jeg dårlig, fordi jeg blev dårlig af at få Det er dræbt ham mig. der Simon der, ikke? Han er her ikke. Det var noget, jeg fandt på. Så ved jeg sgu det godt. Du ved godt, jeg lige dræbte dig, ikke? Det gjorde du sgu da ikke. Det var noget, du fandt på. Ja. Det kan godt være. Ham der Simon, han var irriterende. Der er ikke nogen, der hedder Simon. Jo. Min fætter. Oh my god. Bitch. Tror du nok lige, jeg løber væk. Jeg tror nok lige, jeg kaster en økse efter dig. Og jeg tror det er nok lige, du brugte knife. Og det tror jeg det er nok lige, vi ikke havde aftalt, vi ikke måtte. Nå. Nej, men hvis du bruger den her kniv så meget, som du gør. Du bruger næsten kun kniven. Du har ikke rigtig fået nogen sniper kills.
Som er det eller noget med at bruge min kniv. Du bruger næsten kun en kniv, du har ikke fået nogen kills. Det kan har bare jeg sige da. til dig. Med crossbow. Du bruger næsten kun en crossbow, og du har fået et par kills. Nej, jeg bruger faktisk kun sniper. Jeg har fået 2 kills med crossbow. Jeg har 2 kills med crossbow og 0 med sniper. Ej. Hvor er du? Der. Det kan man ikke. Lad være. Suater. Nej, hvor er du? Anis, hvad drikker du? Jeg fik da lige hoppet. Det skulle jeg. Hvor godt lavet. Hvordan er du der? Så kan jeg få min combat access tilbage. Ej, jeg fik kun én. Ja, den vil jeg godt have. Ja. Det var der, man kan se ærmerne her, når det her er også er koldt. Jeg synes, jeg skal have en grøn på. Den så jeg godt. Det er godt, det er Jeg har ikke flere. Fuck dig, det var en combat axe. Ja, men du må ikke bruge combat Jo, jeg må. ikke så meget som du gør. Okay, jeg lader være med at bruge dem mere. Kun nogle gange. Ej, jeg lader være med at bruge dem. Jeg skal nok lade være. Selvom jeg kun kan dræbe den fucking med dem. den der t-shirt. Det betyder bare, at jeg ikke er newbie, da jeg dræber så meget med combat axes. I forhold til visse andre. Jeg nævner ingen navne, Nico. Jeg nævner ingen navne. Hey, det må du ikke. Det gjorde jeg heller ikke. Du så syner. Nico. Skal vi sige, at vi godt må bruge den igen? Jeg kan ikke det være. Nej, vi må ikke bruge den. Okay. Hvor du snyder for meget. Du må ikke bruge den så meget. Du må kun bruge den en Okay, gang. vi må ikke bruge den. Hey, Fra nu af. Det kan man ikke. Du kan ikke undvige, jeg skyder dig lige i hovedet, mand. Fik dig. se. Det der, det kan man ikke. Jo, man kan. Filmer du stadig? Ja. Det bliver en lang video. Ja, jeg er bare rolig. Jeg kan lige filme så lang tid, jeg vil. Den her kommer til at tage rigtig lang tid at uploade. Mm. Jeg ved, du er hernede. Men det vil bare være med. Det var du. Backfire. Hey, mor. Kan jeg godt få lidt sodavand? Først skyder du, så skyder jeg rammer. Jeg rammer altid med sniper. Jeg synes faktisk, jeg er ved at blive god til det her sniper-lort. Nej, det er bare fordi, jeg spiller dårligt. Wow, jeg lækker. Eller lige før lækker jeg bare sådan mere. Som om jeg hackede. Det gjorde du jo. Nej. Så du har indrømmet, at du hacker. Jeg sagde som om jeg hacker. Det er det samme. Nej. Fuck, det lækker. Det var fordi, du har en dårlig computer. Nej, jeg synes, min computer er bedre end din. Hey, jeg så godt lige, man hardscopede af. Det gjorde jeg ikke. Jeg laggede, så jeg ved ikke, om jeg gjorde noget. Hvad? Jamen, jeg vil godt have den grønne t-shirt. Jeg dræbte mig selv. Okay, du dræbte mig, men det tæller ikke. Jeg har UAV på. Og jeg kan se dig og din bagdel. Dum. Hvad stod du af? Du er ikke død, vel? Nej, det er du ikke. Selvfølgelig er du ikke død. Nej, hvad skulle du lige? Ej, hvor er du irriterende. Stopper vi. Jamen, han driller. Han driller. Han driller, fordi han nakker mig, sådan om vi har aftalt, at han ikke må gøre sådan. Ja, det har vi faktisk ikke aftalt. Vi har faktisk heller ikke. Jo, vi har, okay. Nej, jeg røg ud af spillet. Nu er jeg inde igen. Ej, pisse, jeg skulle lige have noget at nakke dig. Jeg var langt væk fra dig, foran dig. Ej, jeg krasser. Min hundevalp. Nej. Det har jeg faktisk ikke. Nej. Jeg har faktisk været og gå en mega lang gåtur. Jeg gik. Nej, mor. Jeg har ikke spillet lige siden jeg kom hjem. Ja. Nej, du spillede også op i skolen. Haha. Ej, jeg gjorde ej. Hvad? Jeg har fundet et blok. Hvad er det? Noget inde i en bus. Nej, nu ved han, hvor jeg er.
Fuck. Hvad om Hvad? din tid i computeren, den er snart brugt. Ja, ja. Jeg må ikke engang spille mere snart. Først læse, som det er klart til. Nej. Havde du ikke også lektier? Nu? Hvad laver du? Leger du den bus, jeg står og skyder på? Ikke den bus. Jeg skyder heller ikke på nogen bus. Det kunne du se godt, ikke? Hvad kunne jeg se? Prøv at se, om jeg er på Race Minimap lige nu. Nej, lad være. Jeg gider ikke skyde på grund af, at jeg har fundet din bus. Jamen, jeg har heller ikke set nogen på Race Minimap. Nej, det er fordi, du ikke har det. Minimap. Hvad sker der? Den der bus, den virker det ikke. Når du er derovre. Fandt den. Lol, du er jo ikke i en bus. Det var lige før, jeg har fundet en bug i den. Hvordan det? Det fortæller jeg ikke. Ja, nu kan du ikke se mig. På grund af, at jeg kan sætte mig ind på det der forsøg deroppe. Din læge sutsko. Jeg prøvede, og så kom du hen og dræber mig. Eller jeg prøvede ikke i virkeligheden, bare roligt. Jeg lavede lyd med munden. Men altså, jeg prutter, og så dør jeg. Det må man ikke. Og jeg var godt man ikke må. Og vi har aftalt, at man ikke må prutte med munden. Jeg vil se, Simon. Og du sagde, der ikke var nogen, der hed Simon. Jamen, det var bare, fordi jeg lød som om, at der var en. Altså, man skal jo lige være nødt til at sige, at skal jo lige sige farvel til dem, som man ikke kender, som der ikke er her. Fordi man skal jo lige være flink med sin fantasi. Man skal lige være flink mod sin fantasi. Hey, jeg er din fantasi, og du er ikke engang flink mod mig. Din fantasi hader dig fra i dag af. Nej. Din fantasi hader... Du må ikke have mig fantasi! Bare rolig, jeg kan godt lade være med at have dig. Hvis du bare står stille i 3 sekunder. 2, 3. Så. 1, 2, 3, så når jeg dræber dig. Faktisk så dræbte du mig kun, fordi at jeg gik. Rigtig langt. Nej, jeg reloader. Oh my god, OMG. Witchaka. Oh, I beat you, that girl you used to see. It is over. Fuck dig. Du synger falsk. Og du siger, jeg synger falsk. Jeg synger ikke engang. Jeg råber. Du nynner rigtig højt. Jeg står ovenpå dig. Hey, så ændrer vi lige game her. Nej, fuck dig. Nu gør det helt klart sådan, at jeg ikke kan bruge dem, ikke? Jo, nej. Egentlig ikke. Hvorfor ikke? Fuck! Er du klar over den her video? Du ved godt, den her video har taget over en halv time, ikke? Har den det? Ja, vi begyndte, da vi havde talt sammen i 10 minutter. Prøv at se, hvor lang tid vi har talt sammen. Wow, den her video er snart en time lang.